og min søsters... Ej, der laver vi skuespil. Det skulle jeg til at se. Vi laver skuespil. Og skuespillet, det bliver... den lille Det skal være en handicap. Det bliver den lille rødhætte. Og hun var rødhætten. Og jeg var ulven og oldemoren. Hvor er du der? Og jeg var også moren. Skat, du skal have dine koer til at komme hjem til din farmor og give hende alt muligt. Ja! Lalalala. Lalalala. Hej. Hej. Vidste du, der er mange flotte blomster derovre? Min mor sagde, at du skulle holde mig på streeten, eller hvad det hedder. Fint. Men prøv at se, hvor flotte de er lige der. Så jeg har den jo bare inde som et abonnement, nu ligger her og laver min. Jeg har noget til dig. Hvorfor har du så store øjne? Hvorfor har du så øjne? Lige så jeg bedre kan se det. Hvorfor har du så store tænder? Så jeg kan æde dig! Det var lækkert. Men den kunne du ikke se helt ned, venner. Jeg er en jæger. Jeg er en jæger. Tralalalalalalala. Det er ikke Danmark. Kom ud, rødhætte. Farmor. Er I okay? Ja. Jo. Det var vores første skuespil. Nu skal vi lave et andet skuespil. Nej, det laver vi i næste video.